0-0 mod Næstved må sige så være OK, efter som kampen udvikler sig, at vi bestemte rigtig meget og var også dem, der blev sat til at lave kampen, kan man sige, at overrasker måske lidt Næstved i den situation, det er, at de valgte at stille sig så langt tilbage, som de gjorde, at leve på omstillingerne. Vi må sige, at vi var ikke dygtige nok til at skabe det antal chancer, der skulle til for at få målet. Vi rammer stolpen og har en 2-3 situationer, hvor det er lige ved og næsten. Men vi må sige, når man ikke selv kan score, så gælder det om at holde nullet i den anden ende, og det gjorde vi, men lidt skuffet over resultatet. Jamen, forventningerne til opgøret imod Hobro er selvfølgelig, at vi skal op imod en rigtig dygtig modstander. De har fået nye trænere, er lidt mere åbne i deres spil. De vil gerne spille og bringe lidt flere folk frem ad banen, end de gjorde med Ove. Det gør, at de er lidt mere åbne i deres organisation, men det gør også, at de kommer i et enormt aggressivt pres, og det er jo et fysisk stærkt hold og et modent og erfarent hold, så det bliver en stor opgave for os. Vi skal virkelig være modige og være gode til at have bolden, når det er, vi får fat i den, sådan at vi kan presse spillet lidt op på deres halvdel og komme til at løbe i banens længderetning. Og NC? Ja, det er det vel helt sikkert. Vi møder det bedste hold i rækken og den største favorit til at rykke Superligaen. De har rigtig mange Superliga-kampe i holdet. De er fysisk stærke, de er farlige på standardsituationerne. De har nogle rigtig dygtige individualister, så det er en god modstander. Men det kan vi godt lide, og vi skal spille på vores egen bane. Og vi har haft en god oplevelse mod Hobro i år, så det agter vi at lave igen. Ja, det er klart. Altså, fodboldspillere og trænere, de husker ligesom elefanter jo. Og det glemmer vi ikke. Vi tabte knepen 1-0 i den første kamp derovre. Og vinder så 1-0 i den anden efter en fantastisk indsats. Men det kommer til at kræve 100% på alle mand, og det med at være i kampen hele tiden og tro på, at tingene kan lykkes. Og så en masse mod og måske en lille smule held i sprøjten. Men det skal vi arbejde hårdt for at opsøge. Og det er vel lige før, at tingene skal tippe over til vores side, fordi vi har lavet nogle gode præstationer, og nu skal vi have den sejr, og den kan lige så godt komme mod Hobro, som den kan komme mod nogle af de andre.